I dag skal vi snakke om et lidt andet monster. Hej, og velkommen til Skrivefidusen. Jeg hedder Nicolaj Johansen, og i dag der vil jeg gerne snakke om en bog, jeg lige har læst. Den hedder Monster, som I så før, er skrevet af Patrick Ness efter en idé af Siobhan Dowd, og smukt, smukt illustreret af en illustrator, der hedder Jim Kay, som I måske kender, fordi han også har illustreret den nye Harry Potter-udgave. Og det er lidt af interesse. Og illustrationerne i den her bog er bestemt heller ikke at kimse af. De integrerer sig virkelig fantastisk i selve fortællingen, som man kan se på nogle af de her sider. Så er det bare en ekstremt, ekstremt flot og smuk bog. Tekst og illustrationer, som passer sammen perfekt, som virkelig giver bogen en helt særlig stemning. Men hvad er det så for en bog, det her? Monster. A Monster Calls hedder den på engelsk. Det handler om et monster på overfladen, men det handler også om noget mere. Det handler om en ung dreng, som lider af mareridt, og hvis mor er syg af kræft. Og vi følger ligesom hans møde med det her monster på overfladen. Det vi ser her på forsiden, et levende træ ude i hans have, som besøger ham 7 minutter over midnat, giver ham mareridt, fortæller ham historier. Men i virkeligheden, så er det ikke noget gysermonster på den måde. Det er et monster, som i overført betydning skal hjælpe ham til at indse nogle ting om sig selv og om sin familie og sine egne følelser. Det handler rigtig meget om at erkende tab og erkende tabubelagte følelser omkring død og liv og et meget svært familieliv. Og det er også en af grundene til, at jeg synes, den er så fantastisk, fordi den netop bruger monstermotivet på den måde, som jeg også har snakket om tidligere, på den her symbolske overførte måde, hvor monsteret ikke bare er noget i sig selv, men også gemmer på noget dybere og ligesom sætter sig helt ind i kernen af fortællingen. Uden at afsløre for meget, så kan jeg sige, at der faktisk er 2 monstre i den her fortælling. Det er jo måske i virkeligheden alt, hvad jeg skal sige. Jeg vidste ikke selv særlig meget om bogen, før jeg satte mig til at læse den. Jeg havde set en teaser-trailer, som Gyldendal havde lagt ud for nogle måneder siden, og så faldt jeg tilfældigt over den på biblioteket. Jeg tog den med hjem, og så læste jeg den samme dag. Den er på lidt over 200 sider, og den er forholdsvis let læst, også på grund af illustrationerne. Så jeg kan ikke sige andet end bare at give dig kast med den. Det tager jeg ikke andet end en god eftermiddag, og det er en eftermiddag, som er rigtig, rigtig godt tilbragt i selskab med monsteret og drengen og alle de andre fantastiske karakterer, som vi møder her, og de virkelig følelsesfulde forhold, som vi også møder. Og hvis du vil have en skrivefidus, så skal jeg selvfølgelig heller ikke nægte dig det. Jeg vil vise dig det her billede og sige, tag et øjeblik, kig på det og skriv så, hvad der falder dig ind i en lille scene eller bare en beskrivelse, en stemning eller et digt baseret på den her tegning. Og det håber jeg, du hygger dig med. Og så ses vi ellers i næste uge til endnu en skrivefidus. Hej hej.